Første gang jeg vandt, der kom mine små brødre ind og sang Ololololo. Jeg elsker også at spille Fortnite med mine venner. Jeg hedder Mads, og jeg er 11 år gammel. Jeg startede med at spille Fortnite, fordi at der var nogle af mine venner, der spillede det. Det så bare sjovt ud. Beef, du styrer det. Det fede ved Fortnite, det er, at mappet er så kæmpe stort, og man kan gå flere forskellige veje. Det er altid nyt. Det handler bare om at være den sidste, der er overlevende på den ø. Det vigtigste ved Fortnite, det er, at man hygger sig, og vi går ikke så meget ved, hvem der er god. Han drenger ham, han har næsten ikke mere bygge. Når man sidder og spiller sammen med sine venner, så kan man godt lave taktik. Så foregår det sådan, at det kan være, jeg tager det der hus, du tager det der hus. Okay, jeg skyder ham, du skyder ham den anden. Super vigtigt at have en taktik lige nu. Det er ikke altid en taktik lykkes. Fordi hvis vi ikke har en taktik, så tror jeg næsten ikke, vi kan vinde. Hvis nu taktikken den lykkes, så går man bare rundt og har en god fornemmelse og tror, man kan vinde gamet. Han har ramt. Jeg var så tæt på. Der er nogle piger i klubben, der spiller Fortnite. Vi drenge siger, okay, gå derover og skyd ham. Og gør det andet. Så siger pigerne, rolig, jeg har styr på det. Nå, kom igen. Få dem tilbage. Når man får et win, bliver man bare rigtig glad. Og yes, mand. I starten, hvor man ikke så tit vandt, der var det sådan, ja, yeah, yes, mand. Og nu er det sådan, ja, yay. Første gang jeg vandt, der kom mine små brødre ind og sang, ololololololo. Åh, kom igen. Kom igen, drenge. Vi kom på tredje pladsen. Kom igen. Okay, jeg vil gerne se, hvem... I Fortnite er der mange forskellige danser. Der er flush, der er hype, der er dab, der er alle mulige. De fede danser, det er, så laver han alle mulige forskellige ting med kroppen eller sådan noget. Nogle gange kommer lidt til at selv at prøve det. Der er lidt begrænsninger på, hvor meget jeg må spille. Derhjemme siger min mor og far, nu må du ikke spille mere. Så går jeg bare ud og spiller fodbold, og så hygger jeg mig derude. Jeg synes, det er vigtigt, at der er både aktiv og der er både spil. Der sidder man sådan helt stille indenfor, og udenfor der løber man og sveder alt.